Mød Erik, en praktisk og jordnær mand, som har brugt uger på at tale med forskellige solcelleinstallatører. Han er forvirret og træt af tvetydige løfter og komplekse beregninger. Hver gang jeg taler med en installatør, ender jeg mere forvirret end før. Hvem vidste, at solceller kunne være så indviklet? Eriks ven anbefaler Risskov Teknik og Solar. Erik rynker skeptisk på næsen, men beslutter sig for at give dem en chance. Erik møder en repræsentant fra Risskov Teknik og Solar, som forklarer alt klart og enkelt. Ingen sniksnak, kun håndgribelige fakta og realistiske tal. Jeg bor alene i et lille hus. Mit forbrug er omkring 3 kW. Jeg tænker på at få solceller på mit tag, da jeg har en elbil. Kan du hjælpe mig? Erik, dit forbrug er meget lavt, og det vil måske ikke være rentabelt for dig at få et solcelleanlæg. Måske er det en mulighed, nu når du bruger din elbil dagligt. Du har brug for et anlæg på 5-6 kW, som vil koste dig ca. 80.000 kroner. Jeg vil meget gerne besøge dig, så vi kan tage en snak om dine forbrugsvaner og hvilke muligheder du har, samt omkostningerne og tilbagebetalingstid. Endelig nogen, der taler mit sprog og giver mening. Vær som Erik. For klarhed og ærlig dialog med Risskov Teknik og Solar.